Tchau, beijaça. Vamos, vamos. Hej alle sammen, Dennis er her. Mega fedt, at vi ser med. Jeg har jo mødt Frederik og Lili allerede. Lili, som er højgravid og skal føde snart. Ved om når som helst. Vi skal følge dem i at blive nogle gode, gode forældre. Frederik, han drømmer om en succesrig slægt, klar til forældrelivet. Han skal blive voksen, det er han, så skal han bruge 1000 millioner på børneting. Og de har allerede brugt 1 million, men jeg kan simpelthen ikke lige forstå, hvad det er, man kan bruge 1 million på i spillet. Jeg har aldrig søgt på det i hvert fald. Lili herovre, hun er universitetsstuderende. Hun er ved at tage en uddannelse i økonomi. Hun har gennemført 8 semestre, eller 8 moduler. Hun er i gang med 2, og når hun har gennemført dem, så mangler hun 2 mere, men dem må hun tage efter barslen. Og hendes stræben har indtil nu været på en universitetsuddannelse, og hun er næsten færdig på et job med universitetsuddannelse. Hun vil gerne arbejde med noget økonomi, måske noget butik eller et eller andet. Hun har en hobby for planter, som vi kan se, hun har planter over det hele. Men jeg tænker, at vi ændrer den på efter hendes snak med hendes mor. Så er det, hun faktisk allermest vil være, at være en superforælder, en god mor. Så det skal vi bevise for mor, at vi kan, og for hinanden. Hold op, hvem er det, der synger? Wow, Akira, Kibo. Lækkert. Nå, hvad kommer jeg til? Det er forstyrrende. Men Frederik og Lille, de er faktisk ikke blevet kærester endnu. De er bare blevet enige om at være forældre sammen. Så jeg tænker, at de er rimelig glade for hinanden, som vi kan se her. Og derfor skal vi spørge Lili, om hun vil være kærester. Spørg om at blive kærester. Soup de dips? Alarka. Okay, det vil hun godt. Det var ret heldigt. Ja. Vi har nogle forskellige... Lille lige blev kæreste med Frederik, og Frederik lige blev kæreste med Lille. Og en lille massage.
Vi har nogle simmer, vi kender her. Hvis vi har Frederik, så har han noget familie. Han har en mor, Linda. Og så har han sin far, Paul. Og så har han en søster, Angela. Og hans forhold til Linda, eller sine forældre, det er ikke det bedste lige nu. Der er plads til forbedring, men han er ret tæt med sin søster. Og de passer enormt godt sammen. Virkelig god kemi. Så har vi Lily herovre. Hun har sin mor, som vi har mødt, Shannon. Og det er Shannons mor, som vi kalder Bedste Blue. Og så har vi lillesøster her, Alexis. Og Alexis bor sammen med Bedste. Og som I kan se, så er Shannon og Lillys forhold ikke det allerbedste lige nu. Vi har også kommet Lily i en klub. Vi har kommet hende i mødergruppen med Karoline, Jette, Lilu og Nora. Og de er alle sammen gravide og venter sig. Men jeg tænker egentlig, vi skal i gang med spillet. Lili, hun skal på toilettet, som man ofte skal, når der er nogen, der presser på blæren. Og så skal vi have inviteret til et baby shower. Klokken også ved at være mange. Vi skal gå ind i begivenheder. Vi skal ikke på studie i dag. Så vi scroller ned i bunden, tilføjer en begivenhed, baby shower, samt venner og familie for at fejre, at du venter dig en lille ny. Uanset om du er gravid eller skal adoptere, så er det et stort øjeblik, når familien får vokseværk, og det skal fejres. Og vi skal have nogle forældre, de er der. Så skal vi have nogle gæster, og vi skal have bedste med, og Frank, det er bedstes mand. Lille søster, han skal selvfølgelig også med, og Frederiks søster, så tager vi også mødergruppen med, tænker jeg. Mødergruppe, hende ved ikke, hvem er. Også mødergruppe der, og svigermor, svigerfar, mødergruppe, og vores egen mor, og søsterens mand kan også godt komme med. Så tror jeg, vi har dem alle sammen. Ja. Og skal vi have nogen til at lave mad til os? 100 kroner? Behøver vi ikke. Og så tænker jeg, kunne rigtig godt tænke mig at prøve den nye type grund. Hvad hedder det? Aktivitetshus. Ja, hvornår skal vi gøre det? Klokken, den er 12.23. Skal klokken 2. Hvor sød. Se den lille ballon. Han er meget flirtende, Frederik. Du er en god ven. Måske det lille. Nej. Og Lille, hun kan altså føde noget som helst, men vi håber, hun holder sig efter til efterfesten. Men vi kan lige passe lidt blomster, indtil vi skal afsted. Og Frederik, du kan arbejde lidt på dine programmeringsfærdigheder. Programmer der. Ren programmering. Og hun kan godt lide havebrug. Baby shower starter snart. Placering, meet and greet. Sæt til begivenhed. Og vi skal have Frederik med. Ja. Jeg vil lige skal holde ind med det her. Og så er vi her en time før de andre kommer. Og hvis man undrer sig lidt over, hvordan aktivitetscenteret ser ud, så er det fordi, at hende, der lavede aktivitetscenteret, Lille Simsi, Angela Savage, synes, at Frederik Kennedy er sød og vil gerne være bedst venner. Ja da. Hende, som lavede aktivitetscenteret til parken, Lille Simsi, hun lavede efterfølgende, efter parken var kommet ud, og hun havde alle pakkerne igen, så lavede hun den forfra, eller lavede ny en med nogle flere aktiviteter, man kan lave. Og den synes jeg bare så mega fed ud, så det tænker jeg, vi skulle prøve. Og så er der nemlig også det her festlokal, og det tænker jeg, det her, vi kan holde festen. Det kan være, at vi skal lave en kage eller et eller andet. Det kan Lille måske gøre.
Lav mad. Og skal have en kage. Hun har madlavningsniveau 3, så det er ikke fordi hun er den allerbedste. Skal vi ikke bare lave en chokoladekage? Ja. Lad os skifte hen til Frederik. Og der er faktisk allerede kommet nogle gæster, dem kan vi lige hilse på. Familiekys. Yes. Giv et varmt kram til moren. Swaby! Oh, der kom en mere. Hvem var det? Molly Fires. Familieorienteret. Frederik er familieorienteret. Familieorienteret simmer og er glade sammen med familien og bliver trist, hvis de vinger. Så de er væk fra familien i længere tid. Hvad er det, moren hun er på, når det er det hæsle tøj? Vildt nok. Sådan plejer hun altså ikke at beklæde. Del hemmeligheder om Sansa Koya. Frederik og Lily, de har kigget på et hus i nærheden. Hov, baby shower skal til at starte. Er du klar til at starte? Det der afslutter i gangværende begivenheder. Lad os komme i gang. Og hvordan gik det egentlig med det kage der? Fik hun nogensinde lavet den kage? Det ser ikke sådan ud. Jo. Er der overhovedet nogen? Ja, det er der. Vi skal hovedmålet at snakke om spædbarnet 6 gange. Snak begejstret om nyt spædbarn. Fortæl sjove historier. Deler hemmeligheder om Sansa Koya. Legespringvandet er tændt, selv når det er koldt eller regner. Så tænk dig godt om, inden du tager ungerne med derhen på en kold dag. Og så lad os lige præsentere os over for Lilles lillesøster. Og Linda er blevet gode venner med Frederik. Nå. Og der er Jette. Vil du hilse på hende? Men der er præsentation. Vi skal også hilse på bedste. Hvis det har et vildt... En vild støvler på i dag. Det er da utroligt. Hvorfor har de det der tøj på? Nå. Og så skal vi også have Lille til at... Er hun snart færdig med den kage? Se om der er kommet andre. Det kan være, at Frederik han skal møde mødergruppen. Hvem har vi her? Det er ikke nogen. Lille, har hun hils på Svigers søster? Nej, hende kan vi møde. Jeg har noget hoved. Oh, okay. Katte elsker familieorienteret og god. Og de er lige blevet gode venner. Kan man se noget med? Ja, det kan man godt. Fantastisk kompatibilitet. Og Karoline gør noget. Gæt spædbarnets fremtid. Karriere. Og vi skal lige møde mor også. Og vi har lært noget om Linda. Selvsikker, madelsker og kreativ. Og nu er kagen endelig færdig. Det kan være, vi skal tage den med ovenpå. Hvor sætter du den henne? Ja. Yes. Dag. Og vi kan sætte kagen her. Oh. Kan man pynte den? Så man tager portion sammen. Og sen for mødergruppen, snak begejstret om spædbarn. Hov, der var svigerfar. Det kan være, at vi lige skal møde ham. Munter præsentation for guds skyld, ikke flyttende. Og der har vi svigermor og Frederik allerede. Hun gik direkte hen til ham. Hvis lige... Åh, hun har gaver med. Ej, hvor fint. Hvad får han nu? Klodser. Baby shower gaven er placeret i din inventarliste.
Og Liddy har lært, at svigerfar han er drengerøv, romantisk og aktiv. Og der er Frank, ham skal Frederik da også lige hilse på. Og de kan, de har hilse på hinanden. Det er en snak om spædbørn. Og vi snakker stadig med mor. Via mor. Det er også fint. Vi skal snakke om babyen. Og Shannon Bloom synes, at Caroline Alcott er sød og vil gerne være bedste venner. Jeg er sikkert, at hun synes, det er fedt. Og Lily, hun er ved at tisse bukserne. Ej, hov. Lad os gå på toilettet. Skynd dig ud. Og vi skal snakke mere om spædbarn. Kan man ikke slukke det musik, det går nok højt. Åh, de har fået en fornemmelse. Ved du hvad, det har været skønt at hænge ud med dig. Vi har så mange gode minder sammen. Og ja, vi lige mødte hinanden. Nå. Og vi skaber endnu flere i fremtiden, det er jeg sikker på. Vi har bare haft en virkelig god samtale. Nej. Ej, hun ser mig til at tisse bukserne på en grund med 5 eller flere toiletter. Var det, please ikke sige det, var Lily. Åh nej. Har vi et toilet? Ej, har vi et bad? En bruser? Ja, det har vi faktisk. Skynd dig lige at hoppe i bad. Ej, hvor synd. Hun har ellers hold op, hun har mange. Vesthus. Ja. Nå, så må Frederik lige klare ærterne heroppe. Gud, er det Lilou? Okay, lad os lige... Hvad i alverden? Sker det her? Okay. Jeg elsker komedie. Ny bedste ven. Ny side af personlighed. Hov, der kommer noget her. Nej, den er ikke her. Den er kun her. Den er kun her. På et barn. Er det tid til en familieforøgelse? Det tænker jeg, det er. Bliv forlovet. Okay, måske vil han forloves med Lily. Okay. Hvad med Lily? Har hun dem også? Åh, nej. Buksetisser for første gang. Lily var udsat for en virkelig pinlig oplevelse ved Meet and Greet Rec Center. Okay. Nå. Skal hun op og fortælle nogle sjove historier? Og hvor går det som hen? Ej, baby. Nå, hun er inde på genen. Og hvad har hun fået? Hun har kage i inventarlisten. En potte. Skal vi... Køb en... Giv en baby shower gave. Åh, du har en i inventaren. Køb en baby shower gave. Og Lilu har også givet Frederik en. Ja, en sød ting. Skal give en lille rasle? Eller rangle hedder det. Det er da flot. Okay. Skøn den ned inden. Nå, det er nok ikke helt. Der er altså god musik hernede, hva'? Åh,
Lily har opnået niveau 8 i karisma. Og Frederik har nået niveau 7. Nå, havde det noget med det at gøre? En fantastisk fejring af det nye forældreliv. Du kan finde spændende udstyr i husholdningens inventarliste. Åh, hvad står der her? Verdens mesterværk. Fra at være vært for en fest. Det er hårdt arbejde at invitere, underholde og charmere. De værter, der kan klare det hele, kan klappe sig selv på ryggen bagefter. Yes! Føler sig beskyttende. Nå, når Lille er i nærheden af nogen, hun beundrer, vil hun beskytte dem og sørge for, de er trygge. Og det er Frederik, eller hvad? Baby shower lykke fra at være vært for et baby shower. Og graviditet tredje semester. Åh. Du holdt dig for længe, og så gik det galt. Billigt. Jamen, tager det ikke bare hjem nu, eller hvad? Okay, der er mange fornemmelser her. Jeg ved, hvad det er. Badet i kærlighed. Okay, det er ret sødt. Men jeg tror, vi skal til hjem nu. Så går vi hjem. Okay, hun går en anden vej. Og Lille kommer gående der. Åh, oh, hun forsvandt. Gud, hvor forsvandt hun er. Okay, så forsvandt hun bare midt i det hele. Hun er også ved at dejsele om 3 timer, så er hun færdig. Hallo. Skifter vi lige styr. Frederik er hjemme. Han er simpelthen gået uden Lille. Vi får hende lige herover. Sådan. Og han har også verdens mesterværk. Og en tæt forbindelse. Min bedste ven. Og søsteren. Nå, men skal vi... Og hun går direkte i seng. Hun er simpelthen så træt. Hun skal jo nok på studiet i morgen. Nej, så skal hun faktisk ikke. Måske ikke noget mandagen. Og Frederik ser bare lidt fjernsyn. Det kan være, han lige er siddet og arbejder lidt ved computeren. Meget stille og roligt. Programmer. Træn programmering. Så lukker vi lige. Han har opnået niveau 4 i programmering. Frederik kan nu fremstille viruser. Han kan også hacke sig ind i skolens karaktersystem. Kun for teenager. Seismofobi fra grundens egenskaber. Dette område er kendt for at opleve rystelser. Nu er det, Simon bliver anspændt, når de opholder sig her. De tror også, de gerne vil videre i noget større. Tænker jeg meget snart. Nå, lad os gå i seng. Åh, oh. Hold op, Lili, hun skal tisse. Hun tisser snart i bukserne. Ja. Yeah. Så hun lige bukserne. What? Hvor tisser hun? Okay, lad os gå i seng igen så. Åh, oh, Frederik er stået op. Han kan lige gå ind og lave noget morgenmad til dem begge to. Nu hvor han ved, at hendes terminstatue er lige i nærheden. Skal hun lave nogle pandekager? Jeg vil bare gerne have kage. Har han noget kage i inventaren? Ja. Og hvad står der her? Magnadiplom fra Haven Instituttet. Ja. Han har nemlig en universitetsuddannelse i... Nu skal vi se. Han har en bachelor i en bachelor i IT-videnskab og så en kandidat overbygning i kunsthistorieuddannelse. Forestiller mig. Det leger vi bare. Og. Jeg lige skal gøre det rent bagefter. Åh, det ser godt ud. Hej. Ej, han lader den bare op igen. Adder.
Åh, det er så godt. Jeg skal lige have en enkelt en. Og hun er også ved at være sulten. Åh nej. Åh, hun er selv. Hun har ikke fået noget at spise. Lille er ved at sprænges af spænding over at skulle se, hvad storken bringer. Åh, har jeg hørt, du er blevet venner med en, der kender? Ja, ja. Videre, videre, videre. Nå, hun hopper lige på toilettet. Lynhurtigt. Kan hun nå en lille bid mad? Åh, det er ikke meningen, hun skulle gøre det først. Skynd dig på toilettet. Så du tisser i bukserne igen. Nej, nej, nej. Hop nu. Hop nu derind. Kom så. Åh, det var tæt på. Og hun er næsten midt. Så tænker jeg, at vi skal på hospitalet. Vi har lige tid til at poppe den der ind. Ud på hospitalet, og Frederik skal på arbejde en time. Nix. Og vi deltager. Og Frederik skal med. Så har hun tøj på, det håber jeg, hun gør. Og der har vi lægen, Ip. Og sikkert skal. Og Frederik, han er fuldstændig i panik. Åh, oh, det var super ukomfortabel. Hun er utilpas plus 40 fra V'erne. Og vi går derind. Kom, kom, kom. Og hun kan lige tjekke telefonen imens. Ja, ja. Jeg skal ikke dømme. Åh, oh, nej, det er ikke godt. Og stod lille dræk, hun er på. Lad os se, hvordan det gør. Fødder barn. Lille har fundet ud af, at Ip arbejder som sundhedspraktikant. Jeg håber, at jeg kan bare praktikant. Hvad er det? Hvad tog hun? Hvad er det? Hvad er det der? Hvad laver de? Så er det lige fået regninger. Fedt. Gennem det regn. Tillykke, det er en pige. Lille har lige født en lille pige. Barnet har brug for et navn. Hvad skal hun hedde? Og jeg tænker, hun skal hedde Maggie. Og stort M. Maggie. Ja. Åh. Tillykke, lægen har forberedt et fødselscertifikat. Maggie. Svulmende hjerte. Åh, det nye spædbarn gør Lili så lykkelig. Det var godt, de besluttede sig for at beholde det. Fik et barn. Maggie Bloom blev en del af familien. Åh. Se nu der. Nu er vi. Nej. Nu går vi vist. Eller hvad? Vi skal hjem. Hjem til Maggie. Hop. Og vi er hjemme med lille Maggie igen, og hun har fået den her vugge. Hej. Tak. Og jeg tror faktisk... Hvordan får vi hende over her i? Hvem er det? Det ved jeg ikke lige, hvad man gør. Ej, den er ellers sød, var. Hvad sker det, hvis jeg sletter den her? Det kan vi ikke. Godt. Vi har også fået noget legetøj. Det kan vi stille op på bordet. En kanin og en kanin. Åh. Hvor fint. Var der andet? Nej. Åh, stopper der. Hallo. Jeg skal ind til. Kan du komme ind? Jo, jo. I'll meet you, Bitter Wicks. Yeah.
kysse Maggie på banden. Og der kommer Frederik. Okay, han sætter sig bare ved computeren. Hallo, mand. Ej, lille skat. Ja, du er den fineste. Frederik, jeg kom på arbejde. Hvis han pirker for mange dage, går du ud over hans jobposition. Hallo? Lad os flie. Frederiks far er her. Paul Kennedy synes, at Lille Blume er sød, vil gerne være bedste venner. Åh nej, hvis jeg siger nej, så bliver han sur. De kan jo være bedste venner. Okay. En slags bedste venner. Gode venner. Og Frederik hilser på baby. Måske det sviger faktisk måde at sige, at han synes, hun er cool nok. So youngy. Nubu. Dybt forbundet. Og det er jo også. Hun er mor til hans barnebarn. Bedste ringer. Ja, hej min skat, vi kommer for at se den lille og hjælpe til. Okay. Nej. Overnatning. Alle sammen. Okay, jeg tror, vi flytter i næste episode. Og her er der ikke plads til fem mennesker. Seks mennesker. Maggie. Jamen, jeg tænker, den her Let's Play, den vil udforske nogle af de ting, der er i pakken. Se mig i samspil. Vi skal prøve at se de nye spædbørn, og vi skal prøve at udforske de her milepæle lidt mere. Og så skal vi kigge på de forskellige familiedynamikker. Der skal vi sørge for, at Maggie hun vokser op for en god, et godt liv, en god stræben, bliver selvsikker, glad og har gode venner. Og det tænker jeg, at det kommer til at gå ud på. Tusind tak, fordi I ville se med. Hvis I har nogle tips eller idéer til, hvad jeg kan prøve at... Hvis I har nogle tips til, hvad jeg kan gøre bedre eller sjovere, så sig endelig til.